Hvad? Kom her, kom her, se hendes ansigt. Fucking lyder. Fuck, hun er grim, mand. Hun ligner en, der har syltet for meget pik. Sponsored by Wish. Jeg har lige fået nogle flere ting derfra. Jeg bestilte faktisk en uge for Wish. Har du fået den gratis? Jeg har ikke fået den endnu, så det er du skal bare sige, at den går i stykker, når den Okay, it's the fucking bank heist, everyone. Get down. Get down, please. Please, or I will kill you. Please, whoa. Get the fuck down. It's fucking on, bro. Stay the fuck down. Ej, jeg sagde, du skulle blive nede, din kælling. Så blev vi jo snart lige busted. Let's fucking get in there, bro. Jeg må vi godt dræbe, ikke også? Politiet må vi godt. Ja. Dræber også bare de civile, det er lige meget. Fucking ligeglad. Jeg forstår ikke, hvorfor vi tror ikke er et par. Det forstår jeg ikke. Det er fordi jeg har et crush på Ed Sheeran. Ja, er det ikke rigtigt? Jo. Er det ikke rigtigt? Og du har John Mayer eller sådan noget, ikke sådan der? Jo, han er ret lækker. Godt lide. En gammel bold. Nej. Jeg skød en civilian. Lige meget. Han var sikkert en nar. Hvad siger du? Nej, han var sikkert sådan en total arrogant bøsserøv, der bare går i banken hele tiden, fordi han tror, han har nogen penge. Ej, gå lige ned og restart den der drill, det er dit arbejde. Det er mit arbejde, mand. Ja, så også den anden drill, det er jo fandme fuldtidsarbejde der. Ja. Man kan også sige, at du får god timeløn. Nej. Timelønnen ligger mellem $20-30.000. Det er egentlig en dårlig timeløn. Jamen, så har du også bare at gøre det, ikke? Når det... Nej. Bill Gates tjener mere. Ikke en dag over 22, som jeg siger, og hun har bare den bedste røv. Er hun 22? Hun er fucking oh my god, har du et billede? Hun er let, nej, jeg har ikke noget billeder af hende. Læg dig ned for sådan noget. Ja, okay. Man kan gå ind og finde på Facebook, så kom der hun heller ikke. Ja, hun er ikke min lærer, så man kan jo godt sige, at jeg kan invitere hende på date, ikke? Ja, hun sidder helt til smilet til mig, at hun vil så meget gerne have min del af det. Prøv at tænke på, at de alle sammen har en familie et eller andet sted, som bare venter på, at de kommer hjem, men det gør de overhovedet ikke, fordi vi har lige skudt dem. Bare du kan lade være med at tage herud, det er jo ikke vores skyld, jo. Nej. Glem det. Det står du så. Det står din skid. Controls. Lad være med at skyde mig, din fucking tart. Det er godt skært. Så det er helt udskidt. Okay, de bliver ved med at... Jeg bliver bare wrecked for altid. Jeg kommer ind nu. Okay, bare pas på de der... Tag de der bags der, og så smid dem herhen til mig. En efter en, ikke? Det kan altså. Hvorfor skal det hele vejen hen efter en? Fordi så kan vi beskytte dem, så politiet ikke tager dem. Det ville da være lidt ærgerligt, når nu vi har brugt tid på at tage dem, ikke? Thank you. Hvad skal jeg gøre med dem? Bare lige spørgsmål der. Okay, det gør du, så åbner jeg de her. Ja. Bare tag de ting her, jeg åbner, når jeg åbner her. Har du taget alle pengene? Ja. Det var en væg. Hvor mange er der? 2. Tror du virkelig så langt så? Ej, boss. Ej, boss. LOL. Fanden skal han have ondt i nakken, tror jeg. Prøv lige se det der. Jeg skal lige så ud så. Ej, det er ikke engang sjovt. Det er faktisk slet overhovedet. Fuck? Oh my god, man. Oh my, they are raiding us from behind, bro. Ja. Fordi vi kan lide det bag. Nej, det kan vi ikke. Hvis jeg tjener så mange penge, vil jeg bare tro, at så F i virkeligheden, så vil jeg fandme være glad. Så havde jeg købt 5 keyboards. Så havde jeg nok købt 2 mere, så jeg kan trykke med min tærs. Ej, sådan noget kusse, mand. Man kan bare se, den er hjemmelavet, den der. Prøv at se. Prøv lige at styrke den. Prøv lige at flække den der. Eller prøv lige, ja. Prøv at se. Man kan bare se, den er hjemme. Det er bare sådan, de har siddet og lavet derhjemme, tror jeg. Er det ikke rigtigt? Oh fuck! Oh fuck! Jeg kaster en granat. Hvad sker der? Oh my god. Oh my fucking Christ. Så roller vi dem alle sammen her. Prøv at se. Vi kan bare samle os med det der, eller det ved jeg ikke. Jo, bare gør det. Der ligger også en hostage back ting, den fjerner jeg lige. Ja, kaster den væk. Væk med den. Væk. Eller noget. Jeg er bare så fucking cool. Jeg skal bruge dit våben til at du kan nakke de der snipers, fordi det kan jeg ikke med det her, tror jeg.
Jeg har godt nok, men jeg har slet ikke brug for dig. Så falder de bare. Nej, du er hård. Der er mange derinde. Fuck, jeg wrecker dem, mand. Jeg flækker dem, jeg gør. Så de kommer bare løbende på række. Så du lige det? Nå, hende din lærer der. Hvad med hende? Hvor hun lækker? Latterligt lækker. Det er helt vildt. Altså, du kan også bare... Alle så bare glå på hendes røv hele tiden. Altså, det er helt dumt. Og vi har en i matematik. Hun er latterligt. Det er så er det lige pludselig sjovt at have matematik, ikke? Jo, det er ret sjovt at have matematik. Og fysik. Eller, det man finder, beholder man, er ikke det vi siger? Kom nu, dude. Du er ikke fucking AFK, er du? Nej. For real? Skal du se, hvordan man lige håndterer sådan et shield der? Man kaster en granat i hovedet på ham. Bum. Bum. Pøf. Skyd de fucking snipers. Lukas. Det er ham godt nok, hva'? Der er ikke nogen snipers, dude. Jo, der er. Sniper et eller andet sted, jeg kan se det. Secure the money. Det var lige en reminder. Du skal lige huske, at vi lige skal have pengene med. Og så vil vi også escape bagefter, fordi ham Brain der åbenbart er fucking tart. Brain har været Bane. Nej, jeg kan have Brain gerne. Hvilken bil er det, vi skal hen til derovre, eller hvad? Den der firkant der. Nej, hvor har vi crosser bare lige the street der, midt i det hele. Og det er normalt. Ej, var de wasted, de der politimænd, det er helt sindssygt. Hvad level er du i? 7 millioner. Det tror jeg ikke findes. Men fedt. Jeg har på fornemmelse, det er mig, der laver alt arbejdet. Ja, det er bare ikke, jeg står nej politimand. Nå, vi skal lige slippe væk åbenbart. Der er lige en escape, vi lige skal klare her. Fuck betyder det? At vi skal slippe væk. Vi skal bare bære pengene et eller andet sted hen, tror jeg. Oh my god, altså kunne jeg ikke bare køre? Jeg forstår ikke dem der sidder og køber soundtracks til spil. Det kan du gøre i Counter-Strike nu, det er fucking galt der. Jeg forstår det ikke. Så bliver alle dine... Man har alt for mange penge, hvis man køber fucking soundtracks til spil. Når man bare kan gå ind på YouTube og høre dem. Så er det, han ejer vist $2 billion eller noget. Okay, ja, det gør jeg også. Og det sjove er ikke også, hvis du... Han er... No offense, han er virkelig nice guy, ikke også? Men han er virkelig overvægtig, virkelig klam, ikke også? Ja. Hvis du så googler ham, ikke også? Så sidder han altid sammen med nogle fucking lækre damer. De vil bare have hans fucking penge. Jamen, de kan jo ikke engang få dem alle, altså han har så mange penge, han ikke kan nå. Altså, andet er vi jo ikke ude i, altså. Ej, hvor er jeg beast, mand. Ej, hvor er du letterlig god. Du kan også bare sådan... Det er jo ikke muligt at kaste noget så langt, altså. Okay, du kaster dem in the van. Ja, I will do it, bro. Keep throwing, bro. Hvorfor er jeg noget der? Du kaster mig fucking langt, det er helt ude. Hvorfor fuck skulle vi tage det hele herhen for at gå med 3 kasser kun? Det eller bags eller hvad man kalder det. Det ville bare være fucking retarderet. Så vil man være lidt retarderet. Holy shit, vi tjener mange penge der. Det er fandme en god time, der jeg var. Jeg kunne godt arbejde som fuldtidsbankrøver. Fuldtidsbank? Ej, så rammer jeg ikke engang. Fuck, jeg er en noob. Fucking let's go, bro. Vi manglede en, tror jeg. Nå nej, det var den der potty bag. Contract pay, backloot, item 412.000. På se offshore account, der får vi mange af pengene. Jeg kan kun bruge 121 af dem, vi lige tjente. Hvorfor gør de sådan noget med os? Fordi de er nogle... Ja, det er ligesom skulle betale skat. Ja, hvad hedder det? Skat skal også lige have nogle af de penge, vi lige har røvet. Arbejdsmarkedstillæg. Nå, hende din lærer der. Hvad med hende? Hvor hun lækker? Latterligt lækker. Det er helt vildt. Altså, du kan også bare... Alle så bare glå på hendes røv hele tiden. Altså, det er helt dumt. Og vi har en i matematik. Hun er latterligt. Det er så er det lige pludselig sjovt at have matematik, ikke? Jo, det er ret sjovt at have matematik. Og fysik.